Robotlegen. Robotlegen kan laves med forskellige elevantal, afhængig af, hvordan man har lyst til at inddele eleverne. Det handler om i robotlegen at udvælge en person, som er den centrale. Personen placerer sig således, at vedkommende har en elev til sin højre og sin venstre side, og en elev foran og en bagved. Så man kan jo være op til 5 i alt i den her leg, men man kan selvfølgelig også udvælge og sige, at vi udelukker personen, der står bagved, eller vi udelukker personen, der står foran. Så legen kan jo også laves af 3, 4, 5 elever. Så det, kan man sige, fordelingen, den bestemmer man selv. Men så handler det jo egentlig om, at den person, som er i midten, er ligesom den person, der kan få lov at styre, fordi hele gruppen her agerer egentlig en robot, som kan programmeres til enten at gå frem, eller tilbage, eller til højre, eller til venstre. Så det er simpelthen de 4 ordre, som den her midterperson kan udstikke. De andre, de retter simpelthen bare ind, og man kan så se, at eleverne, eller den elev, som er i midten her, kan få lov til at styre hele gruppen. Allerførst er det jo fint bare at lade eleverne prøve, hvordan er det egentlig at agere som robot. Gå til højre, gå et skridt til venstre, gå et skridt frem osv. Når de så får en fortrolighed med hinanden, så kan man jo lave en rute. Det kan være rundt i skolegården, hvor man laver nogle markeringer. Man kan lave en forhindring, som eleverne skal undvige. Eller man kan lave en konkurrence, hvor alle elevgrupperne, som er robotter, at de hver især får et udgangspunkt, og så skal de skal nå rundt, kan man sige, om en bane, men de står måske placeret forskellige steder, og de skal så tilbage til deres udgangspunkt hurtigst muligt, så man kan lave en konkurrence ud af det. Undervejs kan man selvfølgelig også skifte, sådan at det er alle eleverne i gruppen, der får mulighed for at være den, der kan man sige, er den styrende i gruppen, så får lov til at udgive ordre. Så man kan jo sætte tidsramme på og sige, at de første 5 minutter er det personen i midten, og derefter er det personen til højre, som så går ind og overtager styringen. Man kan jo også lade den person i midten stille sig helt udenfor, og så egentlig bare være den, der står måske på afstand, med 10 meters afstand, og giver de her ordre. Så man har fornemmelsen af, at de elever, der er her, egentlig bare er en form for, man kan sige, man kan fjernkontrollere dem ved at give de her ordre. Når de bliver rigtig gode til det, så kan de jo også, man kan sige til dem, nu kan I give 4-5 ordre ad gangen, og så skal I alle sammen huske, hvad der bliver sagt. Derved skærper man jo også deres koncentration og opmærksomhed. Det kan for eksempel være frem, frem, til højre, tilbage, og så skal alle gå i takt, kan man sige, med hinanden. Som sagt er der mange måder, den her leg kan udformes på. Udgangspunktet er egentlig, at vi har personen i midten, der udstikker ordre, og resten af gruppen agerer som en fælles organisme.